tak for den introduktion. Det er normalt kun min mor, der taler, så finder mig. Jeg har ikke hørt den der med nationalretten. Jeg er blevet kaldt en flødebold ret til, men det er vist lidt noget andet. Tak for invitationen, og jeg er meget ydmyg over at få lov til at tale her i dag, fordi det er jo alle jer her, der er mine helte. Økologisk Landsforening og alle de fremragende samarbejdspartnere, I knokler jo hver dag og har gjort det rigtig, rigtig mange år for, at vi kan være verdensførende i Danmark, når det handler om økologi. Jeg kom til at tænke på vej herover en lille anekdote fra min tid i Europaparlamentet. Der kom jo mange spændende mennesker og besøgte os, og en af dem, der kom før hun døde, det var faktisk den tidligere britiske premierminister Margaret Thatcher. Og hun holdt et oplæg, hun er ikke sådan synderligt begejstret for EU. Og efter oplægget så stillede en af mine kollegaer, socialisten fra Frankrig, Michel Brocard, også tidligere premierminister i øvrigt, han stillede Margaret Thatcher spørgsmålet, han sagde, hvornår tror de, fru Thatcher? Og når tror de, at Storbritannien vil være klar til at gå af med pundet og blive medlem af euroen? Og til Thatcher svarer, not in a million years. Det slår ikke Michel Brocard ud af kurs. Han tager ordet igen og siger, ja, fru Thatcher, jeg tolker deres svar således, at vi er enige om målet, men lidt uenige om timingen. Jeg kom til at tænke på det, fordi sådan er det også lidt med økologien. Sådan er det desværre også lidt med økologien, fordi på trods af, at de fleste her i landet næppe ligefrem vil være villige til at gå ud og tale negativt om projektet, på trods af, at alle altid skåltaler taler pænt, så synes jeg nu alligevel også lige, at vi skal benytte den her lejlighed til at mene hinanden om, at det der med at være ambitiøse på økologiens vegne ikke er nogen selvfølge. Og på trods af, at jeg ikke har tænkt mig at holde nogen sådan meget lang, meget politisk tale, så alligevel lige den her lille påmindelse. Venstres næstformand, en del af formandskabet i Venstre, Kristian Jensen, han blev her i sommer interviewet om, hvordan hans drømmesamfund anno 2050 så ud. Og i det drømmesamfund anno 2050, der talte man ikke længere, som han siger det ordret. Der talte man ikke længere om økologi, for der havde verden accepteret, at skal man brødføre så mange mennesker, så skal man sprøjte og gøde. Det er en mand, som hvis han havde spist lidt mere havregryn om morgenen, formentlig havde været formand for Venstre i dag. Den mand, som er formand for Venstre, han har i øvrigt også sagt på sin tur rundt i landet sidste år, at dansk landbrug sådan set er økologiseret. Altså det konventionelle landbrug, det er sådan set økologisk. Jeg lader de to udsagn stå for sig selv, inden jeg vil sige et par ord om, hvad jeg ser som fremtiden for økologi her i landet. Jeg vil bruge et eksempel fra en stor politiker i mit partis historie, nemlig Erling Olsen. I ved, Ulen Erling blev han kaldt. Han blev kaldt Ulen, fordi han engang deltog i et tv-interview, hvor han lige var blevet udnævnt som ordfører i vores parti, og så blev han spurgt, nå, vil du så være en due eller en hø? Og han så meget rapt i replikken svarede, jeg vil nok nærmere være en ule. Et rigtig godt svar, og det der går historien sådan lidt humoristisk, det er, at journalisten, det var Mette Fugl. Men Erling, han skrev på et tidspunkt en bog om, hvordan at Socialdemokratiet havde formået og har formået at være bærende i de reformer og udviklinger, der har været i vores samfund helt tilbage fra slutningen af 1800-tallet og frem til han skrev bogen her sidst i sidste århundrede. For det er jo ikke nogen selvfølge, at vi var et parti, der startede med at være marxister, som Erling skrev, vi har ikke så meget til vores fremmarks, men en del til vores formarks. Det han sagde, det var, at vi har formået altid at have en rød tråd igennem vores politik, fordi vi har stillet os selv tre spørgsmål. Hvad står vi for?
hvad står vi i, og hvad gør vi nu? En tilsvarende øvelse synes jeg, at man kan lave for en bevægelse som den økologiske. Det, der er helt ekstremt vigtigt, det er, at man altid starter forud for enhver udfordring med at stille sig selv spørgsmålet, hvad står vi for? Og Paul han sagde det rigtig, rigtig fint, bedre end jeg kan sige det. Han sagde, vi står for nogle meget stærke værdier, og danskerne stoler på os. Vi står for nogle meget, meget stærke værdier, og danskerne bakker op om de værdier. Hvad er de værdier? Ja, det er i første omgang integritet. Det faktum, at man kan regne med, at når noget er økologisk, når noget har det røde mærke, jamen, så er det også kvalitet. Så er der ikke fiflet med tingene. Så er det den højeste og den bedste viden, der ligger bag de fødevarer, man køber. Det er heldigvis også lykkedes i stadig stigende grad at få informeret danskerne om, hvad det så er for en form for kvalitet. Hvad det så er for nogle positive effekter. Sundhed. Det er dyrevelfærd. Det er en miljøbevidsthed, både når det handler om klima og natur og biodiversitet, som ikke findes i andre produktionsformer. De ting er selvfølgelig selvfølger for os, der er samlet her i dag, men det er ikke nogen selvfølge, at det er det for den almindelige forbruger. Igen, jeg ved godt, jeg havde lovet, at det ikke skulle være så politisk, men alligevel, lad os bare tage en helt almindelig forbruger, vi kunne kalde ham en fynbo, der hedder Erling Bonnesen, som jo også handler ind, og han sagde til mig i et samråd, fordi han var ganske forarvet over, at jeg havde påstået, at dyrevelfærd skulle være bedre hos en økologisk kylling end hos en konventionel, og at buræg skulle have dårligere værdi i forhold til dyrevelfærd end økologisk æg. Der sagde han, jamen dyrevelfærd er god hos en burhøne, og dyrevelfærd er god hos en økologisk høne. Så de er gode begge steder, og derfor er der ingen forskel. Når man stadigvæk kan sige det i Danmark, uden at blive hængt ud på forsiden af aviserne, når man stadigvæk kan sige det, så betyder det selvfølgelig også, at alle os, der er samlet her, skal fortsætte med at fortælle den historie. Skal fortsætte med ikke at tage for givet, at forbrugerne, politikerne, organisationerne ved, at jo, dyrevelfærd er markant bedre økologiske produkter. Jo, økologiske produkter er sundere. Jo, det er miljømæssigt både bedre og også udviklingsmæssigt i forhold til, om vi kan brødføre kloden plausibelt, at det kan lade sig gøre. Det er det, vi står for. Det er det, økologien står for. Hvad står vi så i? Ja, vi står i en situation, hvor vi på global plan kun har en ret begrænset økologisk produktion. I hvert fald begrænset, hvis man ser på den fødevareproduktion, som bliver lavet til at sælge lige uden for sin egen privatsfære. Det er klart, at man tager de meget, meget små, meget små fødevareproducenter, som jo heldigvis er på den her planet med, så er meget af det jo også økologisk, uden at være certificeret osv. Men tager man fødevareproduktion med salg og eksport og andet for øje, så er det jo ganske begrænset. I Danmark, hvor vi har måske den højeste frekvens, der er det 8% af de fødevarer, der bliver solgt, som er økologiske. Det er det højeste i verden. Og 8% er jo også flot. Det er godt, og vi skal være stolte. Men samtidig er det jo ganske lidt sammenlignet med alt det andet. Samtidig er det jo ganske lidt, hvis vi sammenligner med, hvor meget vi eksporterer og producerer i den konventionelle sektor. Regeringen har en meget ambitiøs plan. Vi vil fordoble det økologiske areal i Danmark inden 2020. Det er noget, som jeg tit bliver skudt i skoene, at det er jo ikke sikkert, at vi når det. Ja, det kan man sige, men hvis det var sikkert, at vi nåede det, så var der jo ikke rigtig nogen grund til at formulere den vision. Det er jo ikke en vision, hvis det er noget, vi når under alle omstændigheder. Så vi bliver nødt til at være ganske hårde og konkrete, når vi analyserer, hvorfor det er, at vi lige nu er i en situation, hvor
omstillingen til økologi af produktionsarealer desværre står mere eller mindre stille. Vi skal udnytte det faktum, at de danske forbrugere måske mere end nogensinde er åbne for økologi. Vi skal udnytte det faktum, at den globale middelklasse stiger eksplosivt i de her år. Vi ved, at alene i Kina har vi i dag omkring 160 millioner mennesker i den købedygtige middelklasse. Om 5 år, i år 2020, der vil det tal snarere være en halv milliard, 500 millioner. Det vil være mennesker, som er gået fra at skulle bekymre sig om, hvor vigtigt de overhovedet havde råd til et måltid mad, til nu at kunne bekymre sig om, hvad det er for et måltid mad. Og de er villige til at betale betragteligt beløb for danske fødevarer, danske økologiske fødevarer, som er høj kvalitet i forhold til fødevaresikkerhed, og hvor man kan regne med, at det, varen siger, den er, det er også det, den rent faktisk er. Jeg har selv stået med sådan en dansk mælkepulver i hånden der i supermarkedet i Shanghai. Der var sådan en tyverisikring på, som der er på dyre tasker også, fordi den kostede 490 kroner for 100 kilo. En liter økomælk fra Danmark koster 32 kroner. Der er et enormt potentiale for os at øge vores eksport til de markeder i verden. Så det var, hvad står vi for, og hvad står vi i? Spørgsmålet er så, hvad gør vi nu? Ja, den eksport, den kommer ikke af sig selv. Den kommer for det første kun, hvis vi stadigvæk fastholder den høje kvalitet, der er i vores land og økologi, og den sikkerhed, der er for, at det, vi siger, vi leverer, det er så også det, vi leverer. Og det vil sige, at når vi er i gang med en øvelse, som vi er, hvor vi gerne vil sanere i reglerne, hvor vi gerne vil gøre det nemmere at være økologisk fødevareproducent, hvor vi gerne vil have, at den økologiske landmand har mere tid på traktoren og ude i stallen end bag ved skrivebordet, ja, så er det selvfølgelig rigtig godt og vigtigt, men vi må bare aldrig gøre det på en måde, så det går ud over sikkerheden i forhold til, at kontrollen er i orden, og man kan stole på den. Vi skal udnytte, at vi har dygtige købmænd. Vi skal udnytte, at mange af jer, som udover at have de visioner, idealer og værdier, I har, faktisk også er rigtig, rigtig gode til at sælge jeres varer. Derfor er det vigtigt, at vi er til stede derude på messer og kampagner, og hvor der ellers er mulighed for at afsætte vores produkter, både i Asien og Europa og på tværs af Atlanten, alle de steder, hvor der er efterspørgsel. Det skal jeg ikke stå bare her med, hvor mange penge vi har sat af til den slags, men I der til stede ved, at det er noget, vi prioriterer højt i regeringen, og kommer også til at prioritere højt over en overrække i fremtiden. I de senere år har vi givet næsten en halv milliard i støtte til økologi om året. Rigtig mange af de penge går selvfølgelig til direkte støtte derude, men meget går også til omstilling, og meget går til at hjælpe med at afsætte vores produkter ude i verden. Vi har også truffet en beslutning her i sommer, som ikke særlig mange har lagt mærke til, men som måske kan være en af de vigtigste truffet i mange år for økologien, nemlig beslutningen om gradvist at optrappe den procent, vi overfører fra søjle 1 i landbrugsstøtten til søjle 2 i landbrugsstøtten. Altså den søjle, hvor også økologi får støtten. Og der kommer vi til at overføre 7% om året. Det er rigtig mange penge, og det er rigtig vigtigt for den her udvikling. Vi skal også gøre, hvad vi kan for at få detailhandlen med. Senest har Coop været ude og synes jeg meget, meget flot sagt, at de vil sænke priserne betragteligt på økologiske varer. Der er heldigvis også andre dele af detailhandlen, der gør noget, der ligner. I sommer var jeg ude og kritisere detailhandlen for ikke helt at gøre det, de egentlig sagde, de ville gøre. Blandt andet synes jeg, det var underligt, at rigtig stor del af detailhandlen siger, at vi vil rigtig gerne sælge mere økologisk, men samtidig så solgte de altså deres varer til en pris, hvor de havde betydeligt større indtjening på økologiske varer end på konventionelle. De tjener altså betydeligt mere på en økologisk kylling, end en konventionel kylling. Jeg synes, det var et fair spørgsmål at stille, hvordan det kunne være. Det fik så nogle af mine politiske modstandere til at sige, at jeg var minister i Nordkorea. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har det med at klemme øjnene lidt sammen, eller... Men sandheden er selvfølgelig, at det er jo ikke noget, vi kan lovgive om.
det er ikke noget, vi vil lovgive om, men det betyder ikke, at man ikke kan have en holdning til det, og det ved jeg også mange af jer her i dag, og der er sikkert også repræsentanter fra detailhandlen til stede, så dem i detailhandlen, der vil gå for os, skal selvfølgelig støttes og underbygges og roses af det, der overhovedet er muligt. Den madkultur, vi har i Danmark, nævnte Poul nationalretten. Altså, min idé med at starte en diskussion om, hvad en Danmarks nationalret skulle være, var jo ikke så meget egentlig i virkeligheden. Noget, der handlede om, hvad det så skulle blive for en ret. Det handlede meget mere om debatten. Det handlede meget mere om, at jeg gerne vil have, at vi som danskere skulle diskutere med hinanden, hvad er det egentlig, der er vores gode råvarer? Hvad er det, der er vores traditioner? Hvad er det egentlig, der gør dansk mad til noget kulturbærende, identitetsskabende? Og her der synes jeg, at det er oplagt, at vi der til stede her, I som arbejder med de her ting i hverdagen, blander jeg som heldigvis også mange af jer allerede gør, i den debat. Hvad er dansk madkultur? Hvad er det gode danske valg for dansk forbruger? Ja, det er vel også et valg, hvor man tænker over konsekvenserne af det, man køber ikke bare for en selv, men den verden, man lever i. Meget af det her kræver mod, kræver udsyn. Det med, at vi er innovative og hele tiden udvikler nye produkter, tror jeg er ekstremt vigtigt. Jeg har selv lige i dag været på Ørbæk Bryggeri og fået en juice med havtorn. Fantastisk. Det er nyt, det er nordisk, men det er også gammelt og traditionelt. Det er lige præcis den kombination, som jeg tror, vi skal lære af. Og på det med mod, så vil jeg slutte her med at igen citere min gamle helt, Allen Olsen. Han havde nemlig mod. Han var engang blevet indkaldt til kammeratlig samtale ved Anker Jørgensen, som var statsminister på det tidspunkt. Det var ærligt, fordi han havde brudt et forlig. Det var ikke så godt. Den slags ting kan man jo normalt ikke. Så alle var ligesom klar over, at nu stod han til en stor skideballe. Måske skulle han fyres. Nå, men han indfinder sig på Ankers kontor, og foran kontoret der står en masse journalister, og de kan jo virkelig lugte blod, så de er klar til at dække det her drama. Erling kommer så ind, og han siger, de spørger, hvad er du nervøs, Erling? Så siger han, nej, man har vel hår på brystet. Og der går så 5 minutter, der kommer et kvarter, der går en halv time, og han kommer ud sådan helt fortumlet. Han har virkelig, altså det har været så tæt på, at han blev fyret, ikke? Han har virkelig fået en skide bag. Så siger den samme sådan lidt flabet journalisten, nå Erling, har du stadig hår på brystet? Og til Erlings far, ja, men de er helt våde og svede alle tre. Tak for invitationen til at komme her. Tillykke med jubilæet til os alle sammen. Kæmpe tak til Økologisk Landsforening og alle jeres samarbejdspartnere. Det er virkelig, virkelig helt fantastisk, hvad I bedriver, og jeg glæder mig bare helt vildt til de næste 25 år. Tak.